Martin Mingaard, efter aflyst pokalkamp onsdag, så venter Viborg lørdag. Glæder drengene sig til det? Ej, jeg vil sige, nu glæder vi os ekstra meget til at komme i kamp. Med friske ben. Nu er der ikke nogen undskyldninger for en hård pokalkamp onsdag aften. Så med aflysningen i går, så ser vi rigtig meget frem til lørdagens kamp. Jeg tror, det bliver rigtig, rigtig sjovt og skægt og fedt. Er de lidt mere tændte så? Det synes jeg. Jeg synes, der var knald på onsdag aften, da vi trænede herude. Og til dagens træning synes jeg også, at der var meget god intensitet. Så det var lidt en fuser, ikke? At den her pokalkamp blev aflyst. Men på den måde kan man godt sige, at vi er ekstra klar. Så det er altid sjovt, når topholdene kommer til byen. Og hvad forventer vi os af topholdsopgør mod? Jamen altså, der er jo ingen tvivl om, at vi spiller på hjemmebane. Og sidst Viborg kom her, jamen, der tog vi 3 point. Og vi har sådan en god fornemmelse af, hvad der venter os, og jeg synes, vi har, på trods af at vi selvfølgelig har forberedt os til kampen mod OB, jamen så indirekte har vi også kigget lidt på kampen mod Viborg, ikke? Og derfor så tror jeg, at vi kommer til at stå rigtig, rigtig godt og skarpt og være rigtig forberedte på Viborg. Så håber jeg på, at vi kan gå ud og tage styringen og presse dem tilbage på banen og vise dem, at det er vores hjemmebane, og at vi gerne vil tage de 3 point, for det er helt klart vores plan. Og en del af planen, det er jo så netop også, som siger, at få 3 point. Det var tæt på at lykkes mod Fredericia, der var et andet tophold, vi var op imod. Står vi godt til topholdene, synes du? Jamen altså, der sker jo nogen ofte sted, når det er, at man møder topholdene, jamen så helt automatisk, så er man bare klar på en anden måde. Man ved, at man skal ud og møde det bedste hold i rækken, og nogen ofte også de spillere, der på det givne tidspunkt har det højeste niveau. Og det gør bare, at du automatisk bliver ekstra klar og ekstra tændt. Og samtidig så ligger det altid et eller andet sted, at man altid gerne vil slå de bedste hold i rækken, og det er også noget, som vi selvfølgelig vil ud at gøre. Vi var lige ved at gøre det i Fredericia, og nu vil vi rigtig gerne gøre det færdigt hjemme mod Viborg. Så jeg er helt sikker på, at vi er klar til opgaven, og jeg synes også, at vores formkur har været opadgående, specielt i de præstationer, vi har leveret på det seneste. Så ved jeg godt, der var en enkelt slip mod Skive, men præstationerne har været rigtig gode.